Siri på Samsø, hun er udlært pottemager for rigtig, rigtig mange år siden, og hun har 3 dage om ugen, der har hun åben i sit lille galleri, kan man godt kalde det, hvor hun sidder og laver kunstværkerne. I 1997 og i 2014 har hun fået en kunstnerpris, og hun laver unikke ting. Jeg er udlært pottemager på Kæler i Næstved i 1977. Og at være udlært pottemager, altså i virkeligheden er pottemager en beskyttet titel, som kræver, at man har en svendeprøve. Og det er i virkeligheden at være produktionsdrejer. Og det er fra dengang, man havde produktion. Altså folk, der sad på værksteder og producerede det, som værkstedet gerne ville have, man lavede. Vil det sige, at I sad og lavede 10.000 af den samme vase, samme krukke, samme skål? Ja, vi på Kæler lavede vi aldrig så mange, men i princippet ja. Så lavede vi måske 50 skål den ene dag, og så næste gang så fik vi 200 urtepotteskjuler. Og på Kæler, der var vi så heldige, vi prøvede at lave mange forskellige modeller. Blandt andet, jeg fik lov til at lave tekander i min læretid. Og det var det gik ud på. Jeg var EFG-lærling, så jeg var på Sønderborg Håndværkerskole først, og så kom jeg i praktik på Kæler og tog svendeprøven på værkstedet. Og dengang, der var vi 2 svende og 3 lærlinge på værkstedet på Kælerbakken i Næstved. Ikke? Hvad er årsagen til, at Kæler har så godt et renommé? De har været der i mange år, og så fordi de har lavet alt lige fra souvenir til store kunstneriske opgaver. Og udover at de havde dygtige håndværkere, der sad eller arbejdede, der havde de også nogle fantastisk dygtige kunstnere, der arbejdede. Altså Hammershøj, Restrup, og det havde de i alle årene. Men det startede som pottemageri i Kindhestegade, og så flyttede det senere, ikke? Hvor længe var du der? Jeg var der så i 2,5 år, faktisk, ikke? Jeg tog altså de der, at jeg var der til 77, til jeg tog svendeprøven, og så holdt jeg op. Så du er, kan jeg kalde dig pottemager? Ja, det kan jeg. Hvad kan du bruge det til? Det kan jeg ikke bruge til så meget. Det vigtigste, altså man kan jo ikke blive pottemager mere. Altså der findes ikke de der værksteder, hvor man kunne sidde og få rutinen, de er væk. For det første, og for det andet, så kan man sige, ja, det er jo en eksamen, det er en uddannelsesbetegnelse. Det vigtigste er jo den rutine, man har fået ved drejeskiven. Fordi det er jo der, man skal jo have rutinen ved drejeskiven, og man skal øve sig alle de timer. Det er jo timerne ved drejeskiven, der betyder noget. Og det er meget svært at få, synes jeg, hvis ikke man er på et værksted, hvor der er en produktion, der kører. Og hvor man, jeg fik jo også løn i læretiden. Men er der ikke behov for pottemager stadigvæk? Fordi folk vil jo gerne nedsætte sig som selvstændige pottemager, og det kan man ikke bare gøre, hvis det er, man ikke har uddannelsen. Jo, men det kan man jo godt. Jo, men du har ikke den rutine. Nej, men der er simpelthen ikke brug for det. Altså, de der på den kongelige porcelænsfabrik, de får så vidt jeg ved, deres ting lavet i Vietnam. Produktionen er sendt udenlands. Og det, der engang hed, altså, der, det, der så hedder Kæler, jeg ved ikke, om det stadigvæk eksisterer, ham, der købte Kæler, Kælernavnet er branded, som har været i vælten nogle år, ikke? De ting, de blev produceret i Portugal. Så det er vel fordi, der ikke er brug for det. Du har rigtig, rigtig mange enkeltstående, unikke ting her. Har du overvejet at sælge et til en eller anden, og så at det bliver produceret i udlandet? Nej. Hvorfor ikke? Fordi for mig er det faktisk vigtigt, at jeg selv har udført det. Og både fordi, altså så for det første så kan jeg kontrollere kvaliteten. Og for det andet, hvis du skal betale for at få noget produceret, så skal du sælge alt for mange af dem. Fordelen ved at være hånddrejer, det er, at man er fleksibel. At det kan godt være, at der er en form eller en inddrejningsmaskine, der kan lave det mere præcist og hurtigere. Og der er selvfølgelig nogle begrænsninger, når man hånddrejer, så er alt jo rundt, ikke? Altså det, men og det er inden for en vis skala. Altså hvis man skal lave store skulpturelle ting, så er det jo ikke det, så skal man jo ikke dreje på en drejeskive. Men det er fordi det er fleksibelt.
Jeg kan lave en blanding af store og små ting, og jeg kan skifte. Det gør det også mere spændende. Det gør det mere spændende for mig selv, men det gør det også sådan, at jeg kan lave nogle små ting til en 50'er, og jeg kan lave ting til flere tusind kroner. Det er også det, der gør det spændende. Og jeg kan fylde ovnen med flere forskellige ting. Siger, er det ikke sindssygt vigtigt, eller svært, at prisfastsætte, fordi det tager lang tid at lave, og det skal også være sådan, folk køber det? Ja, jo, det er det. Men så har jeg nogle... Altså, så, jeg tager lidt efter, hvor lang tid tager det at lave, og hvor meget fylder det i ovnen. Og nogle gange kan jeg også få noget ud, som er blevet, synes jeg, helt fantastisk. Og så koster det måske noget mere, eller jeg tager ting fra til udstillinger. Jo, men den er svær. Den er virkelig svær. Men jeg synes, det der er fordelen ved mit fag, det er, at man faktisk godt, uden at gå på kompromis, kan lave for eksempel 100 småskåle. Altså det er stadigvæk alt sammen lavet i hånden. Det er alt sammen brændt. Sammenligner det alt sammen brændt på samme måde, altså i samme ovn. Og det, som jeg plejer at sige, det er, at det, du betaler for, blandt andet, det er tiden. Altså den tid, det tager at lave en ting. Der er mange, der siger, at væver og keramik og glaspuster, de har en meget, meget dårlig timeløn. Det er nok rigtigt. Jeg regner det faktisk ikke ud, fordi så tror jeg, at jeg bliver ked af det. Jeg elsker at arbejde, men jeg hader at gå på arbejde. Så det passer, mig. Det her, at lave det her, det passer usædvanligt godt til mig. Og jeg synes, nu er jeg jo på Samsø, jeg synes, at være her, lige præcis her og på Samsø, er for mig et genialt sted at lave det, jeg laver. Altså der synes jeg Samsø er ualmindeligt velegnet. Både fordi der er Samsø er som to verdener, der er meget stille og fredeligt om vinteren, og så er der masser af mennesker om sommeren, så man får den der, man får vekselvirkning mellem arbejdsro og glæder sig til, at folk kommer, og så glæder man sig til, at man kan få arbejdsro igen. Og det er ikke, fordi jeg ikke arbejder hele året, men der er stor, det giver den der dynamik, jeg godt kan lide. Og så skal du også tænke på, jeg sender ikke ting til gallerier eller til butikker, som så skal have procenter. Altså, jeg har valgt at lave ligesom en udstilling, en galleri i mit værksted. Og så kommer folk jo til mig, dem der har den her interesse. Og de folk, der kommer, har valgt at besøge mig, og de har fred og ro. Altså, de er her på ferie måske et par uger, og har tid til at kigge på den slags, jeg laver, ikke? Så det er, for mig er det... og jeg laver jo ikke, jeg er jo ikke i modebranchen, altså hvor jeg måske har brug for, jeg ved ikke, jeg forestiller mig, hvis man er en anden geschæft, så har man brug for den der dynamik, og at tingene skifter hele tiden. Jeg laver det, jeg laver, og det tager overvis, altså det ændrer sig ikke, fordi jeg laver det, jeg gerne vil lave. Og det laver jeg ikke sådan pludselig om på, fordi det er det tager så lang tid at ændre på. Hvad er unikt af det, du laver? Hvor jeg kun har en af. Du er kendt for? Jeg ved næsten ikke, hvad jeg er kendt for, fordi i hvert fald så ved jeg, at der er mange, der kender min kokotte, som jeg udviklede i samarbejde med min dengang nabo, der hed Søren Ørum, der havde en restaurant, og så er der mange, der kommer efter de der brødform til at bage brød i, og så har jeg jo de her unikke ting, og så har jeg vaser og krukker, så har jeg noget, når jeg har dem, har jeg en teknik med indfarvet indlagt ler, som jeg altså ved, at der er mange, når jeg har dem, ikke? Som måske er noget særligt. Siger, hvad er historien ved den brødform? Det var faktisk en forespørgsel eller en bestilling fra lærerne på min børns skole, dengang der var friskole her i Nordby, og hvor de ville bede om, at de ville have en aflang brødform til noget honningsaltbrød. Og jeg har lavet den slags, da jeg var i lærer, der lavede man sådan en cylindervase, og så blev den flækket, og det var en steg, så kaldte man det også. Så lavede jeg min egen version, fordi jeg synes, det andet var lidt for meget kopi, hvor jeg lavede en... det er simpelthen brød, der har været model. Jeg tog størrelsen og formen efter et brød, jeg altid bagte, der skulle hæve i en kurv. Og det er sådan, den har startet. Det var til mig selv. Og hver gang jeg havde det med, det brød nogle steder, så synes folk, det smagte så godt. Og så begyndte jeg jo at sætte den i produktion, altså lave den i værkstedet.
Og det var den store. Den lille lavede jeg så cirka halv størrelse, da mine børn flyttede hjemmefra. For det synes jeg, den anden blev for voldsom. Og det er sådan, den er startet. Den bliver drejet op i et stykke, altså drejet op og så lukket. Og så flækker jeg den, når den er læderhård. Og så sætter jeg nogle små håndtag på, så man kan løfte den. Og, fordi man kan ikke nødvendigvis dreje låget. Og så sætter jeg en knop i den ene side, så man kan mærke, hvor det passer. Eller se og mærke, ikke? Det er sådan, den er startet. Og du har lavet den i mange år? Ja, jeg har lavet den, siden jeg så genstartede i 2001. Og jeg har også været på Brød og Mad Festival på Skærtof Mølle på Altsmitten i nogle år. Så den har kørt lige så stille. Der var en restaurant ved siden af, hvor det var, at når man kom ind med den, så lavede de et brød i den. Jeg tror faktisk, måske Søren har lavet et brød i den, men det som han gjorde i 2002, der spurgte han mig, om jeg ville lave en kokotte, altså en til en kylling. Og den kokotte, som han ønskede kokken derinde, den arbejdede vi så på i det meste af 2002. Og hvad hedder det, hvor jeg lavede nogle forskellige forslag, og vi snakkede frem og tilbage om, hvordan skulle den se ud. Og den har også været fantastisk. Altså både fordi det var et sjovt projekt, og fordi der sker et eller andet, når du har... Han havde sin baggrund i at lave mad, og jeg havde min baggrund i at lave potter, som jeg laver. Og sammen synes vi, at vi har fået et rigtig godt produkt, og dem laver jeg stadigvæk. Og der er så kommet flere størrelser til. Og det har været noget, jeg lavede lige siden. Hvad bruger man det til? Den bruger man til mad. Simre mad. Og den er kun til ovn. Den er altså alt, hvad jeg laver, er et samme materiale. Altså stentøj og brændt på samme måde. Og så det er ovnfast, men ikke ildfast. Så den, og både kokotten, samtidig kokotten Grand Cru, kalder vi den. Fordi den er noget særligt, selvfølgelig. Og man ved, hvor det kom. Man ved, hvilket terroir, er det ikke det, man siger, det kommer fra. Og den er så brødformen. Selvom, altså det er noget af det, som jeg stadigvæk producerer. Det brød, Søren lavede i tidlig morgen, det var til mig. Jeg købte den og gik ind til ham, fordi min kone havde fødselsdag og skulle have det. Gjorde du det? Den der brødform? Ja. Fantastisk. For jeg ved, han havde en. Altså, men jeg var ikke klar over, hvor meget han kunne bruge den i restauranten. Jamen, det var, jeg købte den herinde, og så gik jeg ind til ham, kan du lave brød, fordi vi skulle have fødselsdagsmiddag dagen efter. Når turisterne de kommer, så går de rundt, og de har lejet sommerhus, og vil godt lige give et eller andet til verden. Hvad køber folk så af ting, som de godt vil have, der er særligt her, som ikke er rasende dyrt? Det kan være lige fra... Der ryger mange saltkar til en 50-årig over disken, altså hvis man sådan lige skal have en hvert indegave, som ikke er for dyr, og som man godt tør have stående, og som ikke fylder for meget, ikke? Det er sådan nogle ting. Og så er der også nogen, der kører de små høns til barselsgaver, for eksempel. Jeg laver nogle høns... Da vi kom, var du i gang med olivenskole? Ja, dem er der også mange af. Og fugleklokker, dem der ikke er så dyre fugle. Jeg laver sådan nogle klokkelignende fuglefoder. Jeg kalder dem fugleklokker, til at putte fedt og frø i. Sådan nogle ting, der er nede i det. Også nogle krus og sådan lidt forskellige små kopper. Du sagde, at du har lavet det samme igen og igen og igen. Hvornår bliver du inspireret til at lave en eller anden ny ting? Altså faktisk så er det der, hvor det der kokotteprojekt, det er faktisk et rigtig godt eksempel på, når jeg laver noget nyt. Det er ligesom når der kommer et behov, eller hvis der det er jo et meget meget gammelt fag. Der er ikke ret meget nyt under solen. Så med hensyn til brugsting, så er det sådan noget, der ligesom kan starte. Eller hvis jeg selv har et behov i køkkenet, eller hvis mine børn kommer og siger, at vi kunne godt bruge det og det. Fordi det er jo ikke fordi, der findes jo masser af krus. Og jeg selv elsker jo krus, hvor der er hank på, for eksempel, ikke? Så jeg laver jo også krus med hank. Men det er sådan nogle ting. Jeg har engang lavet en lille, eller jeg har stadigvæk, jeg laver den stadigvæk, jeg har bare ikke nogen færdig lige nu, en lille espressokop til en, der hedder Mathias,
som spurgte, om jeg ville lave den til ham, en ung fyr, der havde en espressomaskine. Jeg har ikke selv en espressomaskine, så derfor var der noget, jeg aldrig selv ville finde på at lave, vel? Og så kunne han jo prøve den af. Altså, det er ikke noget, jeg bare gør, men hvis jeg synes, det lyder interessant, eller det... Der er en udfordring. Der er en udfordring, ja, og inden for, hvad jeg kan lave. For det kan ikke nytte noget, jeg skal ud. Jeg laver, altså, jeg har ligesom mit felt. Jeg kan ikke begynde at opfinde en helt ny teknik. Jeg laver aldrig noget, hvor der skal en gipsform til, for eksempel. Det har jeg valgt fra. Jeg begynder heller, jeg har ikke mulighed for, eller viden, eller tid til, for eksempel, at lave specialglasurer. Det skal være inden for det materiale og den måde, jeg laver keramik, eller laver stentøj, keramik, ikke?